Ole's a bad dude in the best way. A guy that I respect tremendously. He's a warrior. I love watching the guy fight. He's world-class MMA and K1 fighter. He's fought Buakaw, Petrosian, and all the best in the world, really. His first two MMA fights were Kyle Uno and Genki Sudo, which is, that's the craziest first two fights I've ever heard of. Hvad så, Mark? Du siger, at jeg skal lægge min jobansøgning ind. Come on, man. Jeg tror, du har set mit resume. Denmark, Ole, I'm best lover, son. Mark, hvis det er fordi, du er forretningsmand, så bør du også tage den her kamp. Du har aldrig fået så meget opmærksomhed, som du har fået her på den sidste uge. Hele Danmark vil se den her kamp. Dine fans tvivler på dig nu. Så spørgsmålet er, om du er fighter eller businessman. Jeg ved godt, hvad du er. Nu stikker du af til Singapore. Come on. Hvor lang tid skal du bruge? Kampsportsånden, krigerånden, hvor er den henne? Jeg har aldrig kæmpet en let kamp i mit liv. Jeg har altid søgt at vinde over dem, der var bedre end mig. Ligesom du har kørt din brydning. Du har gjort det godt, din brydning, helt sikkert. Men det er ikke den ånd, du bringer med dig ind i MMA. Folk derude, hjemme i Danmarks stuer, de tror på, at du er den bedste. Kan du overhovedet klare dig mod mig? Det tror jeg ikke. Og det tror jeg heller ikke, at dine fans tror. Du er bange, jo. Come on, man. Jeg er 42. Jeg har et tilbud til dig. For one and two. Mark, jeg kender ikke til nogen rigtige fighters, som ikke vil tage den kamp, hvis der bliver udfordret på den måde. Du er nødt til at tage den kamp. Vis Danmark, at du er en kriger. Alle sammen vil se det her. Lad os give dem en ordentlig kamp. Missionen, det er, og målet, det er UFC, det er at blive den bedste version af mig selv som MMA-kæmper. Vi står op hver eneste dag med den mission. Og han har givet til en choke, den er der, men er der. Det er et spørgsmål om tid.